vask. Det gør jeg altid, når jeg er hjemme. Ikke når jeg er på værtshus og drikker. Så. Jeg tror, jeg prøver et sted, der er et ulækkert værtshus. Der ligger sådan et stykke sæbe her, så bruger jeg altså det ikke. Hvis jeg er på værtshus, gør jeg bare sådan her. Hvis jeg er på værtshus, gør jeg ligesom her. Under vandet. Men nu er jeg hjemme, og det er mit eget sæbe, så prøver jeg så det her. Jeg er computergamer, så jeg er nødt til at have reflekssæder med min mus med fedtede hænder. Så nu tager jeg sådan nogle rene, tørre hænder, fordi jeg bruger min keyboard og mus. Og sidder sådan der, når man spiller computer. Derfor skal man have korte negle og rene fingre, som man er vant til. Man kan ikke sidde og spille computer med nogle fingre, der snasker helt til i osterejer og syltetøj og chokolademad og fedtede fingre. Så. Og heller ikke beskidt fingre, hvis det går på ens mus. Det bliver klistret ind i syltetøj og osterejer og sådan noget. Så nej, det kunne så godt være, hvis man skulle låne til en helt ny bil. Skulle det så være en elbil, så man kan få en NDD. Prøv at kigge på nu, men jeg får ikke lov til det. Men det er så anden gang nu. Nej, der er ikke noget, der hedder billige brugte elbiler ikke nu. Det er der måske om 10 år. Men altså, det prøver at forklare, at disse billige brugte elbiler, der er batteriet så helt ødelagt. På elbilen, og der koster altså en formue. Det kan altså koste, jeg tror, at det er nærmest sådan et batteri på sådan en Tesla, koster nærmest 100.000 eller sådan. Ej, jeg mener, det giver ikke nogen idé at købe en brugt bil til elbil til 50.000, og så skal bruge 40.000 til et nyt batteri. Det giver ikke nogen idé økonomisk. Jeg bliver ved med at crash med computeren, men lad os prøve lige ved. Nej, jeg har ikke kigget på elbiler før. På bilbasen, hvad det sådan koster for nye, det ved jeg ikke. Det er så min elbilsøgning. Der var sådan en der, Nissan Leaf 30. Jeg må tage at lægge mig ned, fordi jeg har også ondt i ryggen. For en helt ny elbil for lidt over 100, skal man selvfølgelig ikke købe en brugt til 95. Man skal købe en helt ny for 120, når man er derop. Altså, når det er noget, så er det altså noget at gøre med batteriet. Simpelthen noget at gøre med, mange gange batteriet har været opladt. Så den er fra 2016, kørt 55.000 km. Den her er jo nærmest ny, den er 2 år gammel. Den er 25 kW, koster 100.000. Så det er jo simpelthen noget gammelt. Se, det kører 125. Altså, det bliver svært at miste kørekort. Det kan man gøre, hvis man stadig må køre 60 km i timen, man kører 125, så mister man bilen. Det kan ikke lade sig gøre på motorvejen, jo. Altså motorvejen kan bare trykke speederen i bund på den her. Så lad os nu kigge videre. Så der er sådan en BMW her. Og der er jo sådan noget at gøre med, hvad stort batteriet er i bilen. Så der er 22 kW, det er jo nok skyde på at køre altså kun 130. Den skal man altså et, og den kan du altså ikke engang køre på motorvejen. Den der, du kan ikke engang køre en time på en motorvej. Så den der, den er ikke velegnet til at rejse i. Det er sådan en bil, man lige kører ind til København og tilbage igen.
Nej, det er ikke sådan, man ligger og kører rundt, kører til Jylland i, og så... Den må lukke, den kan ikke bruges. Også, altså 200 km er altså ikke særlig meget. Det er jo så, man skal ind og lade op med anden time. Altså, når man kører 100 km, skal man også tænke på, hvor man kan lade op hele tiden. Så man kører fra en opladersted til et opladersted, hvis man skal rejse sådan en. Men det jeg tænkte mig, at man kunne bruge de der opladersteder til at lægge og sove bilen jo. Fordi så har man jo et formål, man har jo man er ved at oplade sin bil jo. Hvad man laver i sin bil, den time eller to, du tager opladet, kommer ikke folk vel. Så skal jeg jo så bare sidde og, jeg kan sagtens klare mig ved at lige sove en time gang med eller to. Gør det her mange dage, så man godt vende sig til at sidde op og sove en time ad gangen eller ligge på bagsædet. Altså når jeg nu skal bo i min bil, det er også måske et rimelig sikkert sted at ligge og sove sin bil, hvor man oplader, fordi der kommer mange mennesker, og der er kameraovervågning op sikkert. Og sikkert også toiletter så. Jeg har ikke været sådan nogle steder. Jeg har aldrig været på sådan en opladestation. Jeg ved ikke, hvor de er henne, og jeg har aldrig, fordi jeg sidder her 10 år. Jeg sidder 20 år i min lejlighed. Så lad os komme videre. Der er sådan en Peugeot. Et eller andet fik jeg åbnet den. Se, den er 10 år gammel. Og 110.000. Og køre 2.000, altså sådan en af hver, så skulle så køre 250 km om året, det tror jeg altså ikke på. Det lyder lidt mærkeligt, så den er sådan en hver stik to at købe, 10 år gammel, og den har kun kørt 250 km over, det tror jeg ikke på. Så den vil jeg springe over det, og så 110.000. Og der er sådan en Dacia Comfort. Den hedder Spring, den samme som den der. Vi kan godt, den er nyere den her, vi kan godt åbne den. Sluk den anden. Nej, så kan man lige så godt, når det er så koster så meget. Sådan en ny en koster 130, så skal man så godt købe en helt ny, hvis man kun sparer 20-30.000, så skal man så godt købe en splinter ny, og så få lavet en rigtig god finansiering. Nogle billige renter. Den er så 25 kW. Men altså, batteriet skal være så stort som muligt, og skulle gerne også kunne køre mere end 300. Så der er sådan en smart form, og det er sådan en mikro. Jeg tror, det er sådan en mikro. Med en meget lille batteri. Den har 17 kW. Det er sådan, at du er altså ikke til at rejse i. Ja, så er der også alt det der. Hvor meget kan den laste? Hvor meget kan sådan en last? Hvor meget kan den trække og laste sådan? Laster som en laster som en mikrobil. 380. Hvad er det, der kigger på? Så den laster rigtig godt. Så den her laster nærmest som en rigtig bil. Den laster 500 kilo. Den der. Så den her vil være en bedre rejsebil. Og større batteri og sådan noget. Lad os bare kigge, jeg har sagt, at jeg har ikke set på dem før. Så lad os komme videre. Jeg vil se en Cyberpunk. Det er det der computerspil, Cyberpunk. Der er kommet en stor opdatering. Så det er super flot, men ikke det, vi kigger på nu. Det vil jeg rigtig gerne have sådan en. Jeg har købt spillet, men min computer kan ikke trække den. Jeg har spillet på min Steam.
Så der er en Renault, og der er så 41, det er så nok en nyere model med 41 kW batteri. Altså når jeg noget med 41, det er så ikke 41 heste, det har noget at gøre med hvor stort batteriet er. Ja, det er også noget at gøre med, når de nyere, fordi så oplader de hurtigere. Altså der er forskel på et lithiumbatteri, der er 10 år gammel nu, fordi der er også udvikling i batteriteknologi. Batteriet de holder længere, og de oplader hurtigere. Så den kører lige pludselig 400 km. Så den sådan kan man rejse i. Så det der vil være, det vil være en god rejse, 41 kW. Så det virker som om, at den kører cirka sådan 100 km per kilowatt. Altså sådan 10 km per kilowatt, kører de cirka sådan 10 km kilowatt. Og se energiforbrug 133 watt kilometer, så det er nok også det, man skal kigge på, om de skriver til den bruger højre. Den er 139 watt per kilometer. Så det er også nogenlunde det samme, du kan se. Den kører cirka lidt under 10 kilometer per kilowatt. Den er også højt, så det kan man også se på den måde, altså det er sådan, hvor langt den kører på literen. Så den der, den er så kører lavt. Den bruger meget per kilowatt. Altså hvis den anden der. Den anden der, så vil godt lukke den ned, så den er faktisk, den er gammel, den der. Så den er så lige pludselig ikke så god, når man giver den burde så køre 300 km på 30 kW. Nej, hvis der nu har været i den her, hvis der sidder et batteri på 30 kW i den her, så er den jo så kører 300 km. Den der laver 133, den er bedre, men det er det, de gør, de bliver jo bedre bilerne. Så det her, det er en god elbil. Nu har jeg ikke kigget så meget, men det er jo så, at vi er oppe over langt over 100.000. Men det jeg tænkte på, at man kunne putte sådan en stor powerbank bag i til 10-15-20.000. Sådan en kæmpe powerbank, og så købe mange sådan nogle 200 watt solcellepaneler, sådan man kan folde sammen. Putte sådan 2-3 stykker på. Når man holder et eller andet sted. Og hvor meget, om der kan komme, for eksempel, hvis man lader op 8 timer, og man så kunne køre 50 km, eller køre 150 km, alligevel også pænt langt. Altså, hvis man lader bilen op 8 timer et eller andet sted, og man så kan køre 50-60 km på det strøm. Man kan selvfølgelig også få monteret 400 watt, for eksempel 2x200. Nu er de altså rimelig lange, de er så nærmest 1,80 m lange. Så det er altså bedre at gøre det i en varevogn. Så den er 2018, så lad os kigge videre. Så der har vi en fra 2018 her også. Det er så den her, der er mest, den bruger 133 watt kilometer. Og større, må lige se, hvad den kan. Se, der er batteriet er helt vildt lavt, så kører den, så den vil ikke være god. Den vil ikke, det er sådan en lille, hvis man bor sådan lidt ud fra København, det er sådan en bybil. Så kører frem og tilbage til København. Så den er altså lukket, den er i hvert fald ikke god til at køre langt i. Så lukker vi den ned igen. Der er sådan en Dacia fra 2021. Det samme, så den brugte 139. Så den bruger det samme. Så der er faktisk, den kører ikke så langt. Den der Renault kører nærmest dobbelt så meget. Så ved du, jeg tror vi skal lukke den ned. Den der Dacia, så lukke den her ned. Hvis
man kan få sådan en der samme pris, der kører dobbelt så meget, så skal man selvfølgelig ikke købe den her. Så lad os lukke den ned. Så. Jamen, så skulle man bare have sådan en ny model med et 50 kW, der kører 500 km, så kan man også køre nærmest langt, jo. Så det var så en Renault Zoe 41. Så skulle man, altså skulle bare sådan en type der, bare med 50 kW, der kører 5-600. Og så en lille smule mere økonomisk. Så der har vi en der også, fra lidt det samme jo. 41. Så den er også den samme Renault Zoe fra 2018. Det er det der BMW, der nærmest ikke engang kører 100 km. Det kan jo ikke engang køre dobbelt nok 100 km på en opladning. 22 kW. Kører 130 eller så. Så der er næsten en helt ny af de der Dacia, men de kører altså kun lidt over 200 på en opladning, så der er så ikke, så batteriet lidt større der. Og der er så ikke 200 km en bil, der er så ikke særlig meget. Det kan man også gøre på 2 timer på en motorvej. Så jeg lukker den ned, for den er ikke kørt langt nok. Så er der en der, en Zoe 41 Limits. Det er så en anden, det er sådan en år 2000, og den kan, der kan det godt have opdateret motoren. Så den bruger lige pludselig helt vildt meget strøm. 179 kW, så den har et større batteri og kører faktisk mindre. Så den bruger helt vildt meget strøm lige pludselig. Jeg ved ikke hvorfor. Så den er så ikke så god. Jo, den kører selvfølgelig 400. Jeg ved ikke hvorfor, om der er puttet alt muligt aircondition alt muligt. Så batteriet er meget større og kører mindre. Ja, det gør det. Kører 385, så det kører sådan set nogenlunde som den her, med bare meget større batteri. Så den vejer 1400 kilo, og meget mere, kan jeg garantere. Den vejer det samme. Den vejer det samme. Lastdown 450. Den laster så bedre. På spørgsmålet om man 300 km om sommeren, 20 om vinteren. Det som er, at den er bedre. Den er bedre, batteriet er bedre til om vinteren og så. Og sommeren. Eller er det simpelthen, at de kilometertal passer mere realistisk til batteriet. Så den skulle nok kunne køre over 300. 52 kW. 102, det er så 3 år gammel. Jeg kan ikke huske de tal, men så lige åbne lidt på gangen, fordi jeg kan ikke huske, det er den der kører nærmest helt vildt kort. Og den kan man dårligt nok køre op til Nordsjælland. Man kan ikke køre til stranden og tilbage igen fra København op til Nordsjælland. Så det dur altså ikke. Har du ikke kørt fra København op til Tisseville og tilbage igen? Den der så du så løber tom strøm på vej hjem. So